Der bliver kastet en øl med. På den 1. maj, der skal man holde fest, og man skal holde taler, og man skal lytte til hinanden. Og jeg glæder mig til at komme til 1. maj her i Aalborg. Vi er optaget af, at vi hverken er Enhedslisten, som går ind for revolutionen. En revolution, som vi må forstå, består af vandpistoler og andre, og man råber af hinanden. Og vi er også godt i gang med at forbedre vores fælles folkeskole. For noget af det, vi er optaget af, det er at sikre, at vores børn, de lærer mere. Nu, samtale og sammenhold, det er det, der bringer os fremad. Kære alle sammen, kan I nu have en rigtig god 1. maj. Nej, egentlig ikke. Så du havde forventet alt det her? Det må jeg sige, ja. Det havde de jo skrevet om på nettet. Jo, men altså, kan du forstå, at de opfører sig, som de også gør? Hej, Helle. Må jeg lige sige tak? Min form.